Godmorgen. Jeg har fået en onesie. Den er lidt lækker, men for den er varm. Så nu er jeg officielt en minion. Jeg er nede med det. Hugo har også fået en. Jeg er officielt en tegneserie nu. Ja, og Puk har fået en med Batman. Anja kom tilbage fra Hamburg. Ja. Anja kom tilbage fra Hamburg i går. Og jeg havde spurgt, om de kunne finde sådan nogle her til mig og ungerne. Fordi jeg er ret sikker på, at ungerne gerne vil have sådan nogle. Så ja, nu skal jeg have noget morgenmad. Grundstressen har sænket sig. Vi skal have ryddet hele hytten op. Min bedstemor kommer om 3 timer sammen med Karoline. Så der er knald på. Så blev jeg færdig med vloggen. Det slog mig så også efter, efter jeg havde lavet den, at den her, den var med i baggrunden. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der spottede. Det er der nok. Jeg har været i gang med at gøre rent hele formiddagen. Jeg har kun lige nået at sætte mig ned af en halv time og redigere hurtigt. Hele huset er støvsuget. Jeg mangler kun lige ovenpå. Hugo han sidder og ser tegnefilm deroppe, så ham skal jeg lige sparke væk. Karoline er i Sønderborg lige nu og henter min bedstemor sammen med Puk. De kørte her tidligere i dag, og så kører de hjem i min bedstemors bil, og så er hun her i et par dage, og så ser vi, hvad der sker. Så ja, men jeg skal videre med rengøring, så det er klaret, når de kommer hjem. Så sådan der. Jeg har fået et bad. Det gør mig noget mere menneskeligt. Hugo har fået det rigtige tøj på. Vi skal ind i byen og hente iPad'en nu, og jeg skal have byttet de her sko. Fordi dem her, som jeg købte her for et par måneder siden, eller fik for et par måneder siden, der er hælkappen, den der plastik, der sidder inde med hælen, den er knækket. Og det er simpelthen ikke okay på et par sko til 1200 kroner. Så de skal byttes. Vi skal ud af døren nu. Vi er kommet ud af døren. Det var her, jeg var nede og optage en timelapse i går. Hugo, han murer en ko. Vi skal over fange bus 100. Og så skal vi ind til byen hurtigst muligt. Det er simpelthen den mest elendige service, jeg i mit liv har oplevet. Jeg blev beskyldt for at have smadret mine sko. Et par 3 måneder gamle sko til 1200 kroner. Som er i stykker. Det skulle bare have været ombyttet direkte, da den skulle butikken have taget. Men fuck nu det. Sport 24, lortebutik. Det er forskellen mellem god og dårlig service. De byttede det, der var i stykker, med det samme, uden problemer. Sport 24 beskidede deres kunder et stykke. Super. Vi har besluttet for, at vi går op og spiser en is op på Paradis. Så må vi se, hvad de har i, så nu går vi lige deroppe også. De har alt muligt lækkert dernede. Skal vi sige 1 kugle? 2 kugler. Hvad det er? Det der. Det er chokoladeis. Du vil gerne have en chokolade og en Oreo. Må han få lov til at smage den af chokoladeis? Fordi den vil han er nemlig ikke super glad for flødeis. Prøv at smage. Vigtigt. Er den god? Okay. Så du vil gerne have Oreo og chokoladeis? Ja, godt. Ja, tak. Tusind tak. Bare på beløbet. Ikke i forhold til, hvad almindelig pindeis koster, nej. Jeg tænker på, at man giver det samme for 2 Magnum. Så vil jeg også vælge det. Det vil jeg et eller andet også. Så Hugo. Den havde været lidt træls at glemme, den her. Vi er lige kommet hjem. Vi har lige fået et kæmpe chok. Der var et lyn der. Basically lige over hovedet på os. Stod og snakkede med en nabo, og så sprang verden lidt i luften. Det er sådan rigtig, rigtig tordenvejr i dag. Det må man sige. Lige nede i vores have. Ej, det tror jeg ikke, det var. Men det slået ned her et sted. Vi er mega bange. Nej, jeg tror, de er rimelig ligeglade, Hugo. Men det må være slået ned lige her i nærheden. Som I kan høre, det buller og brager. Hold da op. Vi har fået besøg. Og hvem? Af dig. Der. Du kom på. Hold da op. Jeg troede, det var ham selv. Men nej, vi har fået besøg. Så nu har vi lige et par hyggelige dage sammen med min bedstemor, ungernes oldemor. Og børnene er helt oppe at køre. Hun er verdens sejeste oldemor, fordi hun kører altså bare. Hun har kørt næsten hele vejen op selv. Og du er... Det siger man ikke. Det er rimelig hardcore. Hun er år gammel, men kører stadigvæk bil. Jeg skal lige finde ud af, om mit kamera bare har ligget og kørt og optaget et eller andet, fordi batteriet var dødt. Nå, anyway, det er tid til en lille aperitif, og så skal jeg i gang med at lave noget mad. Det er thai-mad i dag, så... Kors, det smager så godt, det der.
Det er rent og skære saftevand på det her. Det er sådan en her. Vi spiser. Hvad? Nej, jeg er i gang med at snakke til et kamera. Men vi skal lige drikke noget, og så skal jeg i gang med at lave mad. Børnene er blevet... Stop. Børnene er blevet spist af med en gang grød. Jeg er ved at lave en sådan en jamnua-agtig ting. Uden oksekød. Sådan thai, lun salat, det smager super lækkert. I får den at se, når den er færdig. Ja, det bliver lækkert. Jeg glæder mig. Det er langt siden jeg har spist thai mad. Det vil være klar. Det står hyggebobler. Jeg mangler lige at proppe agurken i de sidste 30 sekunder, så den lige bliver varm, men ikke blød. Det er det, der gør den her salat så lækker. Så ja, hvis I er interesseret i en opskrift, så skriv i kommentaren, så smider jeg en opskrift op, hvis folk er til det. Nå, anyway, jeg skal lige... Ja. Så er maden klar. Det ser lækkert ud. Det har lige fået en håndfuld koriander på toppen. Nu skal det bare på bordet, vi skal spise. Og nu med. Fotograferer du igen? Nej. Jeg tager video hver dag. Karoline er gået på salamanderjagt. Hun vil meget gerne se salamanderne udefra. Så ja, som sin datter ligger hun nu på alle fire og stiger ned i vandet. Vi har fået gang i lyskæden her om bag ved mig. Espressoen er kommet på bordet, og vi hygger, og jeg tror vi siger tak for i dag. Så ja, vi ses i morgen.